Først kalder man hesten op til stallen og fodrer. Så går man ud og lukker ledene. Husk, der er både over ved skuret og over ved bakken. Så ordner man stald. Det er vigtigt at få strøelsen med ud også, og bunden den bliver rettet ud efterfølgende. Når man fejer, så kom godt rundt i kanten og rundt over det hele, også op foran stallen. Man kan med fordel fylde vand op, imens man fejer. Så skal der halm i hæbaren og eventuelt ned i løsdriften. Så lægger du net ned på traileren. De skulle gerne være sorteret i en dagsration og en natration, hvor der er halm i natrationen. Husk at tage halm med til halmstationerne. Når man sætter på hernede, så er det vigtigt, at det sidder i plastikringen, både for oven og for neden. Og skulle der ikke lige være en ring, så kan man lave det her trick. Hvis der ikke er en del, så sæt en ny på. Og når man sætter en ny ring på, så får 3 masker med, ellers går der hul. Hængesnoren sætter man sådan her, og så trækker man det op på den her måde. Og ja, jeg har kommet til at bruge et forkert net i den her video. Og så lige binde det til hegnet, så det er nemt at få ned igen. Hænger natrationen her, og på siden af skuret, og i ridbanetræet. Og dagsrationen fordeler man på de 2 store stationer. Og tjek lige, om der er halm nok. Det er ikke sikkert, der skal fyldes op hver dag, men nogle dage, der skal der. Dagsrationen heroppe. Og på den anden side af skuret. Og så prøver vi at blande halm og hø til nat, for at det tager lidt længere tid om at æde det. Lige nu der blander vi i staldkæren. Jeg synes, det er nemmest at blande løbende, så der er både halm og hø i trillebøren, og at man så tager en håndfuld af hver, sådan cirka, og på den måde lige blander, når man putter det i nettet. Og man kan godt bruge resterne fra dagen før, hvis de altså ikke er blevet våde. Og sorter de 10 kilo blandet med halm, og de resterende 30 kilo. Og lige i dag, hvor alting var tørt, så gav det rigtig fin mening at putte det fra gulvet i natrationen i et stormasket net. Hold øje med, om der er huller, fordi hvis der er et hul, så tømmer de nettet i løbet af ingen tid. Så her er lige en guide til, hvordan man reparerer det. Vi tager det ekstra snor fra hønettene, bind det fast på den ene side af hullet, og så ligesom sådan sy hen over hullet, og tage 1 eller 2 masker med, afhængig af om maskerne de ser stærke nok ud til at kunne bære det. Og så syr man ligesom ned til bunden af hullet, og så binder man en knude igen. Og så har vi erfaret, at de der knuder, de vil rigtig gerne gå op. Så lige nu, der prøver vi lige at se, om vi kan undgå det, ved at man brænder enderne. Altså man brænder både enden og knuden, så det hele smelter lidt sammen. Og ja, pas på ikke at sætte ild til stallen, ikke? Går der ild i noget, så slæb nettet udenfor og tænd for en slange. Det er ikke det fedeste sted at lege med ild, men hvis man passer på, så går det.